Goddag, mit navn er Carsten Hansen. Jeg går på et kursus, der hedder Online Marketing her hos NewSkills. Og jeg er meget glad for at gå på kurset, og jeg har lært utrolig mange ting, og jeg laver utrolig mange ting hver dag. Men jeg har også fundet ud af, at der er utrolig mange ting, jeg ikke ved noget om. Det er en farverny verden for mig, og når kurset er færdigt her, skal jeg bruge utrolig meget tid. Både hjemme foran computeren og ude i marken, og så vil jeg prøve at se, om jeg kan få mig en eller anden form for efteruddannelse til at uddanne mig inden for online marketing. Om et halvt års tid håber jeg er blevet så dygtig til alt det her, at jeg vil slå mig ned som selvstændig konsulent og eventuelt kunne leve af det. Og jeg vil også sige tak for alle for deres hjælpsomhed her på kurset, og så vil jeg ønske alle en god påske. Hej. Goddag, mit navn er Carsten Hansen. Jeg går på et kursus, der hedder Online Marketing her hos NewSkills. Og jeg er meget glad for at gå på kurset, og jeg har lært utrolig mange ting, og jeg laver utrolig mange ting hver dag. Men jeg har også fundet ud af, at der er utrolig mange ting, jeg ikke ved noget om. Det er en farverny verden for mig, og når kurset er færdigt her, skal jeg bruge utrolig meget tid. Både hjemme foran computeren og ude i marken, og så vil jeg prøve at se, om jeg kan få mig en eller anden form for efteruddannelse til at uddanne mig inden for online marketing. Om et halvt års tid håber jeg er blevet så dygtig til alt det her, at jeg vil slå mig ned som selvstændig konsulent og eventuelt kunne leve af det. Og jeg vil også sige tak for alle for deres hjælpsomhed her på kurset, og så vil jeg ønske alle en god påske. Hej. Goddag, mit navn er Carsten Hansen. Jeg går på et kursus, der hedder Online Marketing her hos NewSkills. Og jeg er meget glad for at gå på kurset, og jeg har lært utrolig mange ting, og jeg laver utrolig mange ting hver dag. Men jeg har også fundet ud af, at der er utrolig mange ting, jeg ikke ved noget om. Det er en farverny verden for mig, og når kurset er færdigt her, skal jeg bruge utrolig meget tid. Både hjemme foran computeren og ude i marken, og så vil jeg prøve at se, om jeg kan få mig en eller anden form for efteruddannelse til at uddanne mig inden for online marketing. Om et halvt års tid håber jeg er blevet så dygtig til alt det her, at jeg vil slå mig ned som selvstændig konsulent og eventuelt kunne leve af det. Og jeg vil også sige tak for alle for deres hjælpsomhed her på kurset, og så vil jeg ønske alle en god påske. Hej. Goddag, mit navn er Carsten Hansen. Jeg går på et kursus, der hedder Online Marketing her hos NewSkills. Og jeg er meget glad for at gå på kurset, og jeg har lært utrolig mange ting, og jeg laver utrolig mange ting hver dag. Men jeg har også fundet ud af, at der er utrolig mange ting, jeg ikke ved noget om. Det er en farverny verden for mig, og når kurset er færdigt her, skal jeg bruge utrolig meget tid. Både hjemme foran computeren og ude i marken, og så vil jeg prøve at se, om jeg kan få mig en eller anden form for efteruddannelse til at uddanne mig inden for online marketing. Om et halvt års tid håber jeg er blevet så dygtig til alt det her, at jeg vil slå mig ned som selvstændig konsulent og eventuelt kunne leve af det. Og jeg vil også sige tak for alle for deres hjælpsomhed her på kurset, og så vil jeg ønske alle en god påske. Hej.